Nej. Altså, ja, vi bor der. Og vi bor overhovedet ikke lige der, hvor det hedder Danmark. Det er fuldkommen løgn. De lyver over for os. Vi bor lige der. Lige midt ude i vandet. Midt ude i vandet. Gør vi? Ja, det gør vi nemlig. Ej, hvor utroligt. Tænker I sikkert. I spørger sikkert Maddie her. Hvordan kan man bo ude i vandet, når vi ser så lækre ud, ikke? Ja, jeg svarede selvfølgelig selv. Det er bare fordi, vi kan svømme. Ja, det er helt rigtigt. Og dem, der ikke kan svømme, de dør jo meget tidligt. Ja, der er slet ingen hajer herude. Så ja, det var vist det her i dag. Hvad er det? Jeg tror, jeg er i gang med at ødelægge. Jeg tror, jeg er i gang med at ødelægge verden. Der er også kommet et kæmpe hul. Ja, nu kan vi lige Nu kan man spille bold.